Jeg spreder noget visdom, ligesom Rafiki. Og del under spærm, når der handler til tiki. Giv dig hvad der ønsker, bare kald mig for Genie. Kan trylle problemerne væk, ligesom Houdini. Vilde indianer, der klipper en tibi. Og gør dig indviklet, som om du var en skæv hippie. Så er du våd og billig, lider det af vildt. Så kan jeg hurtigt sørge for, du bliver alt for flittig. Piv, stiv med stiv, piv. Hej, i dag der vil mig og Emil skal spille noget Skywars. Kun os to, fordi vi spiller ind på vores egen game imod hinanden. Så ja, lige om lidt vil vi begynde. Så vil vi begynde lige om lidt. Ja. Så nu vil vi begynde. Go. Vi er begyndt, Emil. Og vi har selv puttet ting i kisterne. Og jeg har respekt til mit sværd, men jeg skal først en charme. Og vi glemte ikke. Nej, XP det har vi. Power EV Unbreaking 3. Og det har jeg. Jeg vidste ikke, at du ikke havde. Det kan jeg lige. Du kan bare skrive XP og så 100. Eller et eller andet. XP er så mellemrum 1000. Så får du XP. Boom. God nok bue. Først en charme, sidst bliver den. Så hvad kan jeg få? Unbreaking. Fire Precision. Ikke særlig godt. Okay, så skal jeg. Så må jeg gøre sådan her. Boom. Boom. Skifte den med fire protections. Så må jeg gøre sådan her. Boom. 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 Hit. Godt. Den tager jeg ikke. Så må jeg kigge på mine bukser. Og man er heldig, når man er en charme. Det er en aftale, vi har. Fire Protections lort. Den hjelm kan jeg da godt leve med. Tårns 2 og godt en fed display. Godt lort. Bare shot lort. En af dem blev jeg nødt til at tage. Kan jeg få? Unbreaking og adder unbreaking. Godt, så skal vi lige have nogle syre bukser. Bum. Så giver vi lige op. Lidt til det. Fuck din bue. Og jeg har punch 2. Nå! Og jeg har punch 2. Fuck, hvor psyko. Ved du, hvad punch 2 gør? Det giver det er det samme som nok på svær. Du kan også bare TP til mig. Emil, jeg tror, jeg bruger mit stone på noget. Måske bruger jeg det på en bagvæg eller et eller andet. Så kan jeg lige filtre, så har han en ekstra blocks.
Hvad? Ja, vi er startet. Godt. Vildt, jeg sagde, at du bruger nogle af de blok til at lave en bagvæg. Så den ikke bare flyver bagover. Der er det. Det var fordi jeg skudt op i luften, så ramte jeg mig selv. Det var faktisk med vilje, jeg ramte mig selv. Nej! Vildt. Det kan vi ikke sige. Fordi at du var død, da jeg kom ud over. Der var vi ikke engang ikke i gang med game. Hvad? Ja. Slap af, homo. Men du må ikke bygge, hvis vi ikke er i gang. Så må du ikke farme træ og sådan noget, eller bygge. Det var fordi, jeg kom til det i stedet for game 0. Sådan. 3, 2, go. Det er altså en psykobu, jeg har, så ja. Så lige det der. Ja, jeg er ikke særlig god til det her. Ja, Emil, du har heller ikke så syge ting som mig. 3. 3. Nej. Go. Ja, du har en mur der. Så kan jeg så se en mur her. Bum. Nu går det lidt bedre med en væg.
Du har ikke andet, det er en god bue, men du har ikke særlig god en bue. Den eneste måde, du kommer frem af, det er ved, at du går mod IV. Min bue er faktisk syre end min sidste. Koncentrer os. Jeg prøver sig selv at gå til angreb, men du prøver sig selv bare, ja, kite mig. Jeg er lidt stille, fordi Emil han ikke er særlig god til PvP, så derfor gider han ikke at PvP. Og så venter jeg bare på Emil, han tjekker hans gear ud og ser, hvornår det går i stykker. Vi havde ikke tænkt på vores gear. Emil, du ved godt, du må faktisk ikke skyde særlig meget på mig mere, fordi mit gear går snart i stykker. Fordi der er også en regel, der siger, at man ikke må ødelægge de andres gear. Godt, mit gear er meget tæt på stykker. Oh yeah, oh yeah. Så skal vi fjerne noget brun. Det behøver du ikke. Det var mig, der byggede den. Fordi jeg kunne nå herfra, der kunne jeg nå over til dig. Og du kan bare ikke snipe særlig meget på mig mere, fordi hvis du taber med det samme, du ødelægger lidt af mit gear. 3, 2. Det gør ikke noget, vi klipper i. Mille chip. Godt. Brug chip. Byg en mur. Jamen, en mur lige der bagved. Sådan at du ikke bare kan flyve ud. Helt bagved. Helt bagved. Mille. Det er bare et brug chip. Du kan jo stadigvæk flyve ud der. Shit, du breaker mit armor, så du taber sådan noget, fordi du kan holde til 4 skud mere. Hvorfor? Fordi at sit armor, når man har en firebow, det er det der ulempen med en firebow. Den breaker armor helt vildt.
snart breaket mit arm, og jeg venter bare på at break. Det kan ikke blive sådan, så nu har jeg vundet. Jamen det er bare skoen, en bil, så jeg har tabt. Jeg ved ikke. Det gør det ikke, fordi det... Ja, vi kan godt fortsætte spillet, så skal jeg bare have lov til at bruge en bøger og det hele og en hjerne min sko. Godt, så går jeg lige ned i en hjerne min sko, så fortsætter vi bare videre. Sådan. Nå, jeg skal lige. Emil, jeg har lige TP'et. Jamen, den må du ned hen. Nå, til mig? Ja. Så det går. Jeg sagde, brug tip. Du har jo opgraderet den. Ja, ved du hvorfor? Det gør ikke mig noget, at jeg har Infinity. Ved du hvorfor? Det gør ikke dig noget. Jeg vil allerede have 60 XP, fordi jeg burde få en stack for hver game. Forstår du det? Jeg vil få en stack for hver game, det bliver begyndt. Og den anden grund, det var, hvis jeg startede med 2 buers, så lå der i min chest, lå der ikke også 2 i din? Ja, og det er derfor, jeg fik fire respekt. Det havde jeg bare glemt at gøre fra starten af. Og plus, ved du hvorfor? Shit, jeg kom til at skyde mig selv. Jeg vidste ikke, at jeg ikke havde. Jeg vidste ikke, at jeg ikke. Og jeg havde ikke. Nej, Emil, det gjorde du ikke. Og gamet var ikke engang ikke begyndt, så... Nej, det var det ikke. Det sagde jeg ikke. Så 3, 2, 1. Jo. Og for det andet, jeg havde også en fire strike på, den byttede jeg væk til en Infinity. Det var derfor. Nej. Ved du? Men jeg sagde, brug tip. Lad være.
Nå, men du kan fælde træet. Og nu har vi snart spillet mange runder, så derfor burde vi faktisk allerede kunne få så mange stacks blocks. Jo. Sådan Emil, så tipper jeg dig, fordi vi har jo spillet mange spil, så derfor kan vi jo godt få en stack blocks hver. Ja, Emil. De ligger dernede foran på min ø. Det må du bruge godt. Du må simpelthen kun bruge dem godt, Emil. Du må ikke bruge dem dårligt. Du må bruge dem til gode ting, sådan som der gør, at den næsten kan vinde nemmere over. Go. Emil, du ved godt, du må ikke bygge uden gamet er begyndt. Og det siger sig ikke godt, den er vild, ikke godt? Det er en vild bue, ikke godt? Fortryder du, at du ikke valgte punch? Og du siger bare til, når dit gear er ved at være breaket. Vi gør bare ligesom ved mig. Når gamet er begyndt. Det vidste jeg ikke. Og så begynder jeg bare. Jamen det er bare fordi, at jeg skyder dig ud over, fordi jeg skyder med så mange skud, at jeg kan nå at skyde dig så meget hurtigt, at du flyver ud over 2 blocks. Det kan være den næste punch. Det kan man også med nutbags her. Det ved du vel, du har både 2 gange og 3 gange. Du flyver op over en kant. Du se det. Mads. Mads. Er du her? 3, 2, 1, go. Men jeg hammer der heldigvis, når jeg har fundet ud af, at vi sigtede. Du ved godt, du er lige så sindssyg, hvis du bare lige bruger din bue. Godt være, du ikke kan punch, men du kan stadigvæk skade mig. Okay, vil du have lov at spawne det, Indian? Punch, vil du have lov at spawne det? Du kan få en kopi af min bue. Går din hjelm snart i stykker? Den er bare ikke særlig sindssyg en jump. Jeg sagde, jeg er ikke klar. Jamen, man må ikke bygge, når man ikke er klar, når et spil ikke er begyndt. Så burde min sikkerhedsvæg ikke være god nok mere. Tror du er smart?
Nu begynder jeg på sådan en udregning, hvor jeg udregner lige, hvor du er. Men du får ikke skyde mig ud over, når jeg blokker. Sådan her var det mig, der var til at starte med. Inden jeg havde så syg en bue. Nu har jeg sat med shitet ud. Nu regner jeg ud, hvor du er. Det tager mig ikke lang tid. Når jeg først har regnet ud, hvor du er. Det kan du få næste gang du dør, så får du 64 blocks. Hvad kalder du, at for at det er ved at gå i stykker? Må jeg lige se, om det passer det? Ikke så meget. Jeg kom til at gå ud over kanten. Emil, det gælder fucking ikke. Synes du, det gælder, hvis man kommer til at gå ud over kanten? Det bestemmer du. Gælder det, når man kommer til at gå ud over kanten? Nå, jeg er nødt til at tænke det der. Nej, vi fortsætter bare sådan her, okay? Nå jo. Hvor langt på videoen er vi overhovedet nået? Ja. 28 minutter. Det gør ikke noget. Det er lige fint nok. Ingen tager skade af en lang video. Sådan. 3, 2, nu. Det er sådan